Tidligt i morges. Stilhed inden krig. 200 meter fra kamp. 200 meter fra Taliban. Alt det vi har herude, det er Bahia by, og det er kendt som en kæmpe Taliban-fæstning, så de ligger sgu nok og sover trygt der. Men Taliban sover ikke. 40-50 Taliban-krigere er klar til konfrontation. Taliban-krigerne har åbnet ild mod danskerne, og projektilerne rammer tæt på. Vi smelter luft, vi kører, det er overlydsknaldene. Det er fra fjendens projektiler, der bryder lydmuren over os. De skyder lige over hovedet på os? De skyder lige over hovedet på os, begge ja. De danske soldater rammer ikke kun over hovederne på Taliban. Kom på nummer nord, og kom på nummer 2, nordvest i hjørne. Jeg ramte en i maven. Har du ramt en i to? Ja, jeg ramte en i maven. Jeg læser ned. Ja, jeg er nedkæmpet en. Ja, nedkæmpe en mand mere, Hulgaard. Op fra nord. Danskerne har 2 delinger i kamp. Det lykkedes Taliban at afskære de 2 delinger fra hinanden. Det, der sker, det er, at danskerne de har en enhed, som er fastlåst i øjeblikket, som Taliban de beskyder meget kraftigt. Og de her enheder, som jeg befinder mig sammen med, de forsøger at frigøre den her danske enhed, så de kan komme hjem. Danskerne forsøger at frigøre den fastlåste deling med artilleri. Og mortergranater. Yeah! Højre kant 5-3-2! Højre kant 5-3-2! Hør det! Amerikanske fly tilkaldes, og de kaster bomber over Taliban-krigernes fæstning. Bomben dræber angiveligt 6-8 Taliban-krigere, men de var ikke de eneste, der mistede livet i dag. 10-12 stykker, hvis vi er heldige. Så det er en god dag? Det er en god dag. Det lykkedes danskerne at frigøre den fastlåste deling, og soldaterne trækker sig tilbage. Endnu en dag er gået med voldsomme kampe med Taliban-styrkerne. Mindst 10-15 stykker er blevet dræbt i løbet af dag, og nu er danskerne endelig på vej hjem til deres lejr. Ingen danskere er kommet noget til. Rasmus Tantholdt, TV2 fra Gareskværl i Afghanistan.